Hej og velkommen til endnu en omgang Farming Simulator med mig. Okay. Nå, vi skal lige hente en vogn. Det er på grund af, at jeg lige solgt, på grund af, at vi har to af dem. Det er så ikke rigtig brug for. Det kan jeg lige sætte. Jeg skal lige finde den der. Der står den jo. Og så lidt til. Og der. Så. Holy. Så kan vi sgu begynde at høste. Jeg skal lige huske at have skærbord. Ja, det er det også ikke rigtigt. Whoopsie. Nå, men i mellemtiden kan vi vaske maskiner. Åh, nej. Dum. Okay.
Hey. Det var ikke helt meningen. Skal lige have en flot slås på. Nå, og så skal vi til venstre her. Og ned ad bakken. Hold da fast med bilen. Jeg ved, hvor mange der arbejder med det. Køber vi lige... Nej, vi skal ikke her. Skal jeg se. Der. Jeg købte sådan en der, kan man få, men den er 4,8 meter, den er lige lidt for bred. Wow, seriøst? For 100 dollar? Jeg tror, jeg køber den der. Sådan der. Sådan der. Fuck. Ups. De sender bare en regning. Det er den her bakke, Sebastian ikke kan lide. For den er så svær, eller stejl. Har den ikke fuld kraft op, når den er fuld kraft på, når man er på vej op. Grunden til at jeg købte den her, hvad hedder det, hav, er... Eller den får jeg i hvert fald lige her. Bum. Okay, jeg får brug for en større frontløs. Lige ud af en anden frontlås med. Er den allerede blevet beskidt? Nej.
Ja. Det er godt, der findes en frontlås. Nej, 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 nej. Okay, nej. Det her går så ikke lige, så i stedet for det, så gør vi sådan her. Oh, come on. Kom nu, den må sgu da kunne komme på før eller siden. Nej, men så gør vi sgu noget andet. Garage, det er den. Tak. Jeg har virkelig lyst til at købe den der. Jeg ved bare ikke, hvor bred den er. Kan du ikke skide op at købe den? Jeg gider sgu ikke det pisse her mere. Dumb. Hvis den er mere end 5 meter, så gider... Nå, den var sgu da 6 meter. Hvad vil jeg da købe den der? Den er sej. Oh, come on! Der er. Se lige der. Den er sgu da flot. Nå, okay. Nå, den skal vi ikke bruge. Så den er så.
Nå. Ind på plads med den. Nå, der røg sgu lige penge. Nå jo, så kan vi sgu lige gå herind og kigge en gang. Hvor for langt? Der. Det er meget for ved. Nå, så ved jeg sgu, hvad jeg skal lave. Så er det bare afsted. Det så jeg ikke, det der. Ja, jeg tror bare, vi siger farvel nu. Kom nu. Dumme trætte. Jeg skulle da altid have noget, den ikke ville. Nå, vi siger farvel for den gang. Hej.